Tak for det. Det var Waylon, Yonder and Yonix. Og jeg kan da lige præsentere orkestermedlemmerne her. Vi har på min venstre side her Hans Brinker på piano. Og så har vi her Baby Mai Sinde, som kender ham. Jeg ved dårligt, at han hedder. Vi kender ham altid Sinde. Og så har vi trompetisten her. Jeg ved heller ikke, hvad han hedder. Men ham kender vi Valde. Og så har vi Per herovre i baggrunden. Og jeg hedder Dennis. Tak skal I have.